Hej med jer. Nu står der snak pressens sprog. Jeg skulle måske have kaldt det alt det, jeg har lært af at fejle de sidste 10-15 år, som jeg har prøvet at kogge ned til 10 minutter slides. Jeg har 19 slides, så det går måske lidt stærkt. Men hold tungen lige i munden, fordi det er bare en masse gode råd, og hvis I glemmer nogen af dem, så husker I måske de andre. Men nu må vi se. Jeg er uddannet journalist over for Journalisthøjskolen. Men jeg arbejder ikke som journalist. Jeg har aldrig arbejdet som journalist, og jeg kommer nok heller aldrig til det. Til gengæld så har jeg lavet en masse projekter, og jeg har lavet en masse kommunikation. Så det er fra den side af bordet, jeg kommer til at snakke i aften. Jeg ved faktisk ikke, hvordan det foregår inde i en redaktion. Men jeg ved, hvad der sker, når man sender ting derind, og det virker eller ikke virker. Så det er den side af bordet, jeg kommer til at snakke om. Jeg har sendt rigtig mange pressemeddelelser, og det er der måske også nogle af jer, der har. Og det er den vej, vi tænker er den nemmeste vej ind i pressen. Det er, at man skriver et stykke papir, og så sender man det ind via en mailadresse, og så sætter man sig tilbage og krydser sine fingre og håber på, at der er en journalist, der ringer 10 minutter i ens arrangement og siger, at jeg må ikke godt komme og skrive noget om det. Men det er faktisk ikke den nemmeste vej ind. Den nemmeste vej, det er netværket. Det er, at man kender nogen derinde, som man kan ringe til. Eller at de ved, hvad man er, og ringer den anden vej. Langt størstedelen af de ting, jeg har fået i medierne, det har jeg fået, fordi at de har opsøgt noget inde på redaktionerne, og så har de ringet til mig og spurgt, om de ikke godt må komme. Så det der netværk og de der journalister, dem kan man godt holde sig gode venner med. Det er også en af pointerne i dag. Så hvis man gerne vil holde sig gode venner med dem, hvordan gør man så det? Hvad er det egentlig, vi gerne vil opnå, når vi sender en pressemeddelelse afsted? For de fleste af os, selvom det er et kulturarrangement, så vil vi gerne have nogen til at købe vores ting i den anden ende. Om det er så en billig billet til noget amatørteater, vi laver et eller andet sted ude i Herlev, så er det stadig noget, vi gerne vil have folk til at komme til at købe. Så når journalisterne får den her ind, så får de en pressemeddelelse, hvor det eneste, de ser, det er, at vi prøver at sælge noget. Om det er så en ny tandbørste, eller et kulturarrangement, eller nogle forskningsresultater, hvad det er, så skal de hjælpe os med at sælge det videre. Så vi må gerne være bevidste om, at det er det, vi gør, når vi sælger, og så prøve at hjælpe dem med at gøre det nemmest muligt. En af de ting, som er svært ved at prøve at sælge sit arrangement, hvis man laver et kulturarrangement, som er noget af det, jeg har lavet mest af, det er at prøve at få det i pressen før. Man vil ikke sælge et kulturarrangement på selve dagen, når folk sidder og læser avisen og tænker, nå, det når jeg sgu ikke. Man vil gerne gøre det et stykke tid i forvejen, og det kalder man en reason to go. Det er, at man skal have journalisterne til at fortælle om i god tid, hvorfor det er vigtigt. Så hvis I gerne vil sælge noget i forvejen, så er det vigtigt at tænke over, hvad er det, som journalisten skal kunne fortælle på afstand af arrangementet, som gør, at det er fedt at tage til. Hvorfor er det, de skal skrive om det? Er det, fordi man er ved at bygge det, og det er stort og flot, eller der er nogle prøver, eller hvad det er? Så hvis man sælger noget, så skal man kunne fremvise produktet på forhånd, og ikke bare på dagen, når det kører selve kulturarrangementet. Det her, det kunne jeg holde en helt kort sagt om i sig selv. Det er noget af det, som folk de glemmer at tænke over. Det er, hvem er egentlig målgruppen for al kommunikation, vi laver? Til det her, så er det vigtigt, når man skal finde ud af, hvad det er for et medie, man gerne vil i. Så når man skriver sin pressemeddelelse og sender den afsted, hvem er det så, den er til? Er den til folkeskolen.dk, som vi så tidligere, eller er den til et andet medie? De fleste, når de sender pressemeddelelser afsted, de vil gerne i de store medier. Så tænker vi, hvor ville det være fedt at være på forsiden af Politikken, eller stå inde i TV-avisen sammen med en politiker og få lov til at breve ud over hele landet. Men det er der også rigtig mange andre, der gerne vil, og det er oftest ikke der, man rammer sin målgruppe bedst. Så tænk jer om til, hvem er egentlig målgruppen, og hvor rammer man dem henne. Når man så sender sin pressemeddelelse, og nu kommer jeg til at gå lidt i detaljer, og der er sikkert nogen af jer, der har prøvet det før, nogen, der har hørt noget, men nu går jeg det igennem helt simpelt og derudad. Så skriv det som en artikel. For det første, fordi en artikel er en fin form at formidle i, det er let og overskueligt. Så fordi journalisterne kender en artikel, så de ved, hvordan de skal aflæse den. Og for det sidste, hvis man er heldig, så tager de den direkte og putter den i. Så skriver de deres egen navn på, det der hedder en byline, det er sådan et lille stempel, de har, sådan. Og så putter de det videre i redaktionen. Når man så skriver en artikel, så består en artikel af nogle forskellige dele. Det øverste er det, vi kalder rubrikken, eller overskriften. Og rubrikken, den er ikke kun i artiklen vigtig, det er også, når man sender den afsted ud til folks inbox, så skal det være den, der lyser op og gør, at det rent faktisk er noget, der lyder spændende.
Så det må godt være lidt et ordspil, det må godt være lidt sprudlende, men pas nu på, at den ikke bliver for vild, og man slet ikke fatter, hvad det er, det handler om, eller tænker, at det der, det kan overhovedet ikke lade sig gøre. Det næste, der så er i en artikel, det er en manchet eller en underrubrik. Den har mange navne, men det er det stykke, som er sådan en 5 linjer, som er med fed skrift, og det er her, man finder det vigtigste information på kort tid. Det er også her, hvis I er så heldige, at journalisten rent faktisk åbner jeres pressemeddelelse og begynder at læse den, at de vil kigge på den, og hvis den ikke er spændende nok, så ryger den ud. Så det er her, man skal fange folk, det er her, man skal fange dem, og have dem til at have lyst til at læse resten og finde ud af, hvad man påstår der, og hvordan det rent faktisk egentlig kan lade sig gøre, eller hvad det smager af, eller hvordan det ser ud, sådan så man kommer videre i artiklen. Og når man så skriver artiklen, det der hedder brødteksten, så lad være med at skrive en stor klump, skære den op i nogle bidder, det er meget nemmere at forstå. Men rul historien ud, det vil sige, tag det allervigtigste først, og så mindre og mindre relevant derhenad. Og når man så kommer til allersidst, så husk nu kontaktinformation, og husk, at jeres telefon skal være tæt, så de rent faktisk kan få fat i jer. Der er rigtig mange, der glemmer at putte de der fakta på, hvor det henne, hvad koster det, alle sådan nogle ting. Så kontaktinformation og fakta, det er skide vigtigt. En anden ting, som journalister er glade for, og som er en stor del af artikler, det er citater. I må gerne citere jer selv, eller jeres chef, eller instruktøren på det der amatørteater, I laver ude i Herlev. Hvem som helst, som kan lyde en lille smule som en autoritet på det her område, og så skrive det for den person og sige, er det godt, kunne du finde på at sige det her? Fordi hvis det er jer, der sidder med pressemeddelelsen, så er det nok også jer, der har forstand på kommunikation. Sæt aldrig folk til selv at skrive deres citater. Så kommer der sådan en lang stykke tilbage, hvor de forklarer nogle detaljer om et eller andet, der ikke er så relevant. Her der handler det om, at det skal være præcist og personligt. Vi skal forstå, hvad det er for en person, som rent faktisk siger det her, og vi skal blive fænget af det. Igen, hvis ikke de tager hele den her artikel, jeg har skrevet til dem inde på redaktionen, så kan det være, at de i hvert fald tager citaterne og så selv skriver rundt omkring det. Så gør dem gode. Det er et af de vigtigste værktøjer. Så er der mange, der rigtig gerne vil putte bilag med, så vi forstår det hele. Der skal være alle faktaerne og store billeder i rigtig opløsning, så de kan komme direkte i avisen. Link til det hele. Forestil jer, hvis I sidder og modtog 1000 mails om dagen, som alle sammen fyldte 10 megabytes, fordi de var fyldt med ting, så vil ens mailinbox meget hurtigt blive fyldt. Så gør jer selv og journalisten den tjeneste og link til det hele. Det er bare sådan en service. Det her det er der mange, der ikke ved. Redaktionsmøder bliver holdt cirka kl. 10. Det er sådan et gennemsnit. Hvis det er et netmedie eller hvis det er et radiomedie, så er det oftest tidligere. Så går de allerede i gang med at undersøge sådan noget kl. 6 om morgenen. Men hvis I starter jeres dag kl. 10 med at begynde at skrive den her, så er den færdig lidt efter frokost og sender den afsted. Og det er der faktisk undersøgelser, der viser, at det der, der hyppigst er flest pressemeddelelser, der kommer ind i inbox på redaktionerne. Så bliver det ikke læst. Jo længere hen vi kommer på dagen, desto færre af dem, der bliver læst. Så stå tidligt op og send, eller sæt jeres e-mail til at sende den for jer. Og når den så er sendt, så ring og selv som vinden. Ha' det stående det samme igen, men i små pitches, og så smil i telefonen, fordi de får så mange af de der pressemeddelelser. Men hvis der er nogen i den anden ende, der ringer og gerne vil sælge dem noget, og lyder som om, det her det er fandme det fedeste i verden, så kan det være, at det tæller lidt tungere på redaktionen. Og så er der det allervigtigste, som er vinklen. Og når man skærer historien, der er alt muligt kød på det, I gerne vil. Skær det på noget helt præcist. Jeg har et eksempel fra nogle venner, der lavede et rollespil, som handlede om nogle stammer, som okkuperede hinanden. Og det skar de på, at en af dem havde været i Irak-krigen og havde været soldat. Og at det her rollespil handlede om dele af hans oplevelse dernede fra. Den kom direkte på TV2-nyhederne, fordi at den var skåret skarpt. Der var en person, der havde oplevet noget og gerne ville fortælle nogle andre om det. Hvis det bare havde været et fantasy-rollespil, ligesom alle mulige andre, så var den aldrig nået på TV2-nyhederne. Så er der en velkendisfaktor. Det er sådan et snydeværktøj. Nu kommer jeg over i snydetricksene. Jeg lavede presse på VM i BMX, hvor vi rigtig gerne ville ramme familierne, så de kunne komme og være med. Felix, ham der den høje med håret studieverden, han har kørt BMX, da han var ung. Vi kendte nogen, der kendte ham, der spurgte, om han ikke ville komme ud med sin BMX og være i
ude og hjemme, tror jeg det var. Så fik vi et dobbeltopslag med Felix, der sad på sin BMX og sit lækre hår, og så var vi lige pludselig kommunikeret til alle dem, vi gerne ville ramme. Hvis ikke vi havde brugt ham, så var vi sgu aldrig kommet i ude og hjemme. Tal og undersøgelser, det har I fået at vide en gang i dag, men hvis man sælger noget på tal, så virker det mere troværdigt. Og man må gerne bruge nogle gamle tal, og så sige, ny undersøgelse viser. Det gør alle de andre. Og det er ikke løgn. Journalisten, vores fagblad, havde en fin artikel for et års tid siden, hvor de havde fulgt med inde på Metroxpress og set, at 12 ud af 14 artikler, som var baseret på tal, og 12 ud af 14 pressemeddelelser, de kom direkte fra pressemeddelelserne. Fordi at der var nogle tal, man kunne bruge. At nogle af dem så var år gamle tal, og var cirka de samme, de havde solgt på året før, og sådan noget, det tjekker man ikke, når man sidder derinde. Så brug tallene, hvis I har dem. Det er sjældent, man har dem. Hvis I har, så er det rent guld værd. Og så er der fascinationen. Den her er fra Ekstra Bladet i dag. Modig mand bor med 6 store bjørne. Det er deres fascinationshistorie. Den var cirka midt på forsiden. Hvis I har noget, der er fascinerende, hvis I bygget noget stort eller noget vildt, eller hvis der er Danmarks rekord i, hvor meget fyrværkeri I bruger til jeres forestilling, eller I har lavet en rød løber, der er længere end nogen andres, eller hvad det nu er, så skriv det med ind. Fascination behøver ikke at være grundideen, men det er i hvert fald krydret på toppen. Og så den sidste. Billeder sælger mere end 1000 ord. Hvis I har nogle fede billeder, så kommer TV'et. Vi havde lavet en kampagne for nylig, som handlede om at få unge til at stemme nej til patentdomstolen, så vi byggede nogle store trolde. Alle andre de stod og sagde kedelige ting og debatterede med hinanden, og vi havde 2,5 meter høje trolde i baggrunden, der dansede rundt. Vi var sjovt nok i TV-avisen 3 gange i løbet af kampagnen, fordi der var fede billeder, og det var der ikke i de andre. Så brug jeres fede billeder, hvis I har dem. Og til sidst, men ikke mindst, journalister husker på godt og ondt. Så hvis jeg opfører jer pænt og følger alle de her regler, så ringer de igen næste gang, de skal bruge en kilde, der snakker om cirka det, I ved noget om. Hvis ikke, så kommer de ikke til at ringe. Tak for i dag.